Vi har to computer her i vores opstilling, og en DAC og en Analog Discovery, som er en waveform generator. Analog Discovery bliver styret af den computer, vi har herovre, og den simulerer altså et EKG-signal. Det skal forestille at være en patient. Vores DAC herovre, den transformerer det analog signal digitalt, som læses af vores software, som kører på den her computer, og det vil jeg åbne nu. Herovre i vores GUI, der starter man med at logge ind som personale, for at få adgang til vores EKG-analyse GUI. Og nu kører der jo så et signal, og jeg vil starte en måling. Den måler i 10 sekunder 2500 samples og ved 250 Hz. Det tager lidt tid her, vi venter på. Og så kommer grafen altså op, som vi kan se her. Og det er så en graf, der indeholder en AV-blokade. Den ligger lige her. Jeg trykker så på analysere EKG. Og så fortæller GUI'en altså også herover, at vi har hjertesygdom AV-blok grad 2. Jeg vil nu gemme det her signal på den offentlige database, og jeg vil også gemme på vores egen database. Og det gør jeg så ved at trykke gem EKG. Der kommer så et panel op, hvor vi skal udskrive nogle navne på en patient. Og det gør jeg så her. Og han har et CPR-nummer. Og Jens er syg, skriver vi. Og jeg trykker så på gem. Og der bliver så kvitteret med, at data er gemt. Jeg har nu trykket på gem-knappen, og vi vil så gå ind og se, om det her data rent faktisk er blevet gemt. Og vi starter i den database, som hedder EKG Data. Så den opdaterer jeg lige en gang, og så kigger vi altså efter ham her Jens Jensen. Jeg skulle gerne ligge ned i bunden. Og han er altså her som den seneste måling. Kigger ind i EKG-måling, om han samtidig er kommet ind her. Vi vil så kigge i vores egen database også, og han var jo syg, og vi har delt den op i 2 forskellige. Vi har en EKG-rask-måling og EKG-syg. Og jeg opdaterer nu den syge database og kigger på klokkeslættet. Og det var altså det her tidspunkt, hvor vi målte. Og han er herinde.